Hold om den. Skal vi prøve at indspille, eller hvad? Kom, lad os gøre det. Cool. Bare tænd det nu. Der er ingen, der kan skille vores vej. Du er dejlig, du lægger alt fyr, dig tjekker. Men her for mig vil jeg, du aldrig pjekker. Jeg vil have dig selv uret, det tigger. Du smuk som du er, vær selv sikker. Hvad laver du? Hej skat. Jeg er bare lige ved at lave en kærlighedssang. En kærlighedssang? Om dig, skat. Du skal sgu da ikke lave en sang om mig. Jo. Fuck, lave den. Nej, du skal sgu da ej. Vil du godt slette det? Hvorfor kan jeg ikke lave en sang om dig? For det skal du bare ikke. Vil du godt slette det nu? Nej, du skal ikke bestemme, om jeg skal slette det. Jo, jeg skal sgu da. Hvorfor skal du altid prøve at sætte os op på den her måde? Du prøver at få os op mod hinanden, mand. Fucker det helt op. Hvorfor? Jamen, nej. Det er sgu da ikke et svar på det, jeg lige spurgte om. Hvorfor er du så ond mod mig? Det er sgu da ikke fucking ondt med dig. Det er sgu da dig, der prøver at fuck det her op. Det gør du fucking altid. Ved du hvad? Du kan ikke bare lave en sang om mig. Det er jo totalt. Ved du hvad? Slet det der lige nu. Hvis du virkelig vil have, skal slette det, så... Ja, det vil jeg sgu da. Så fuck det. Skal jeg nok. Fuck, hvor fedt. Der er American Pie The Reunion. Skal vi ikke se den? Nej, skal vi ikke. Skal vi se den kongelige færre? Hvorfor kan vi ikke bare se den? Det kan alle jo se. Nej, du skulle kun få taber, mand. Hvorfor gider du se sådan noget lort? Kom. Jeg vil gerne have lukket min taske ind. Ja, okay. Har du ikke en 10'er? Har du selv en? Nej, kom ordentligt. Jeg spørger om 10'er. Du vil da godt give 10'er. Men hvis du selv har en, hvorfor skal jeg så låne dig en 10'er? Jeg har jo ikke selv en. Altså, kan du ikke bare låne mig en 10'er? Hvis du startede med at spørge penge. Ej, helt ærligt, vi skulle have kærester, du kan godt love mig en 10'er for helvede. Fandme ligesom i går, mand. Du tænker bare på dig selv i det egoistiske svin. Altså, kan du ikke bare en gang man gør for din kæreste? Det er sgu da ikke noget. Så sidder du og kommer videre i livet, mand. Get the fuck! Tak. Hvad skal jeg spise? Ej, det er bare sandwich. Far kommer ikke, ja. Ja, okay. Ej, vi kan blive til. Så glasset, så. Ja. Sæt dig. Ja. Ja, værsgo. Jeg vil lige vente til min mor, hun har så sat sig ned. Det er ked af. Tag noget her. Prøv tomaterne. Nej tak, jeg har ikke helt lyst. Jeg tager bare agurk. Lækkert. Ja, de er nede fra vores egen have. Så. Ej, du er simpelthen utrolig. Jeg sagde jeg ikke havde lyst til dem. Vi vil godt bare spise det, altså. Prøv du lige at smage på det, inden du bare lægger det væk. Jeg sagde jeg ikke havde lyst. Ej, men vi har ikke lyst. Du kan jo lige prøve at smage på det først, inden du bare afviser det. Helt nu står